Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag spiller vi Snowboard Obby. Og lad os hellere komme i gang. Husk at like og subscribe. Nå, men lad os hellere komme i gang. Okay. Det går da rigtig godt for mig her. Det tænker jeg nok, det skal gå det her. Okay. Det går da rigtig godt det her. Det går virkelig godt det her. Okay. Så bremser vi. Og så kører vi videre. Okay. Det er ikke så godt til det her. Det er også første gang jeg spiller på computer, så jeg skal ikke tage af, hvis jeg er lidt dårlig eller sådan noget. Så okay, der døde jeg også. Det var ikke godt. Vi prøver igen. Ja, det er det vi gør. Okay, så faldt jeg ned. Hvad sker der for mig, mand? Okay, vi prøver igen. Bare roligt alle sammen. Vi skal nok klare den. Godt så. Ej, okay, så gjorde vi det igen. Nu ved jeg det. Nu kan vi. Nu klarer vi den. Alle sammen. Kom så. Yeah. Yes, jeg klarede den. Wee. Okay. Vi skal heller lige komme i gang. Og man skal sådan set bare gøre alt muligt mærkeligt i det her. Det er det mærkeligste spil, jeg nogensinde har spillet. Og jeg har spillet Roblox i mange år. Mange år. Jeg har spillet Roblox i 2 år. Og jeg har også uploadet nogle gamle videoer på Victor Gaming kanalen også. Det er også min kanal, så I kan også lige hoppe derind og subscribe, hvis I ikke allerede har gjort det. Nå, men lad os selv komme videre. Ja, der er sådan nogle spikes her, dem skal vi helst lige undgå. Okay, hvad skete der? Jeg kørte op ad den. Okay, det er meget mærkeligt. Det er meget mystisk. Spil. Please, lad mig komme ud herfra. Hjælp. Nej, spil. Man, det var tæt på at røve ud. Ej, det skal ikke ske igen. Stop nu, spil. Stop nu. Heldigt. Nu kører vi videre. Jeg gider ikke dø. Sådan der. Okay. Ej, okay, så faldt det ud. Hvad sker der for mig, mand? Okay. Så har vi den. Og nu kører vi bare fuld speed. Ja, fuld speed. Ja. Og så lige en forlænder. Okay, det kunne vi ikke der. Men kom nu. Ja. Ej. Okay, nu tror jeg har den. Ej. Og husk at like, hvis I gerne vil se mere af det her. Men lad os se, om vi ikke godt kan gøre det nu. Kom nu. Ja, jeg har den. Ja, så er vi i mål. Og så skal vi lige igennem her. Yes, og så er vi videre. Nice. Det er noget, vi kan lide her på kanalen. Og komme videre, det er altid det bedste. Yep. Og på den her kanal, der bruger vi ikke Robux på noget som helst. Det her, det er en Robux fri kanal. Eller, jeg bruger Robux på min skins, men ikke i spil, okay? Aldrig i livet. Aldrig. I kommer ikke til at se mig bruge Robux i et spil. Okay? Det er en aftale. Ja. Så kører vi videre og ser om vi kan klare den her gang. Okay, kan jeg klare den? Kan jeg ikke klare den? Det tror jeg vist nok lige vi kan. Okay, ja, easy clap. Nemt. Så videre. Okay, det her, det bliver også lidt nemt, tror jeg. Ja, godt. Ej, jeg faldt det ud. Okay, godt. Ja, ej. Vi prøver den sidste gang. Ja, og kom så. Ja, og der. Sådan, endelig. Så er vi videre. Godt så. Det der, det ser godt nok lidt svært ud. Kan vi klare det? Det tror jeg vist nok lige vi kan, hva? Men det jeg ved det ikke helt. Kan vi gøre det? Ja, det kan vi.
Det kan vi da. Okay, så venter vi lidt, og... Øj! Nej. Kom nu. Ej. Okay, nej. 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 Kom nu. Prøver igen. Ja, kom nu. Jeg kan godt. Kom nu. Ej, jeg kan godt nu. Nu har jeg den. Nej, okay. Nu har jeg den. Alle sammen. Okay. Bare rolig. Nu kan jeg. Nu har jeg den. Simpelthen. Ja. Easy. Nej. Okay, jeg tror bare, vi er fanget her for evigt. Skal vi ikke også snart til at slutte af? Tak fordi I så med. Og vi ses i næste video lige om lidt. I får lige lidt tid til at subscribe. Vi siger lige 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Subscribe. Hej hej.